her betyde? Hvorfor går de med sofaen? Vi må da standse dem. Nej, det er virkelig for galt. Det ville aldrig være foregået i din fars tid, lille Katie. Jeg tænkte nok, det hele ville ende sådan. Hvad er der sket? Dem store ham derovre. Jeg vil starte at se det. Hvad foregår der her? Mit navn, det er Gyllenkål. Så er det måske deres skilt, det her. Ja, det er det. Det er mit hus, det der. Nej, se, jeg købte det jo i går på tvangsauktion. Det er der rene røverkøb. Tvangsauktionen? Var det i går? Ja. Ja. Ja, men det skal meget se dejligt hus. Det er det. Til synlædende. Altså også se til. Men de har formentlig sted at bo til efteråret. Til efteråret? Ja. Husbukken lader det formentlig ikke stå ret med længere. Siger de sagkyndige i hvert fald. Husbukkene? Ja, ja. Ja, ja, det var derfor, vi lod det ryge. På tvangsauktionen. Ejendomsmælderen vil ikke have med dig at gøre, fordi forsikringen ikke vil lade dig forsikre, fordi vi først for sent opdagede husbukken med halvt igennem de bærende bjælker. Og så er der piloteret. Mosebånd. Gammel mosebånd. Svobberbånd. Svobberbånd. Piloteret, siger de. Svobberbånd. Ja, ja, ja. Ja. Men grunden er absolut penge værd. Stop! Stans! Ja, rolig, rolig. Det bliver formentlig nok stående den første måneds tid. Ja, de sagde, at de var interesseret i grunden. Det var i går. Ja, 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 men altså, hvis jeg nu skal være helt ærlig, så ved nærmere eftertanke, så vil jeg da gerne sælge ejendommen videre. Jo, det bliver ikke let, det bliver ikke let. Hvem vil købe den? Så jeg har altså givet 450.000 for den. Hvis de er interesseret i en hurtig handel, skal de få den til samme pris. Ja, det var prisen inklusive huset. Okay, så slår jeg 25% af i prisen. 40% synes jeg vil være mere rimeligt. 35%. 40. Og så kan vi ordne papirerne med det samme, ikke? Så prisen bliver så 270.000 kroner. Ja, det skal nok være rigtigt. Og da jeg betaler kontant til fragår, der er jo kurstabet på pantebrevene, så kan vi sige 40%. Og det giver 162.000 kroner kontant. Og så går jeg ud fra, at de er indforstået med at give det sædvanlige 3% for kontantbetaling, og 2% for betaling inden for 3 dage. Så ja. Kan vi sige 130.000 kroner. Men ja, så slipper vi for med regningerne. Ja, ja, ja. Ja. Tak. Her er så pantebrevet. Skål. Farvel. Farvel.